Hvad har inspireret dig til hemmeligheden? Panik. La panique. Jeg havde lovet at skrive en tekst. Som 44-årig var jeg på højden af min karriere. Og jeg stod og havde flere penge, end jeg nogensinde har haft i mit liv. Og jeg havde en titel, der var så fin, så det helvede kunne være noget. Og jeg kiggede mig ind i spejlet, jeg kunne ikke genkende, hvem det var, der stod derinde. Og så var det, jeg opdagede, at jeg savnede det, jeg havde gjort, da jeg var ung, nemlig at skrive mit eget rum. Og jeg sad og lavede produktioner til 300-400 millioner kroner stykket, ikke? Så der er jo kontrolpunkter alle steder, så der er ikke noget frihed. Og jeg kunne bare mærke, at jeg var ved at blive kvalt i den der kontrol, fordi pengene var så store, ikke? À 44 ans, il était au top de sa carrière. Il avait un poste très prestigieux dans une entreprise enfin une boîte de production de jeux vidéo et un salaire mirobolant. Les jeux qu'il produisait étaient tellement contrôlé. Il y avait des points, des checkpoints du début jusqu'à la fin de la production en fait, des jeux. Et tout d'un coup, il s'est regardé dans le miroir un matin et il ne reconnaissait plus qui il était. Et ce jour-là, il s'est dit, il faut que je revienne à mon geste premier, qui est d'écrire écrire et décrire mon propre espace. Og i den forbindelse så opdagede jeg, at der var nogle folk, som jeg kender i øvrigt fra mit tidligere, da jeg lavede teater tidligere, at de var i gang med at lave en uddannelse for børnedramatik. Og der findes ikke noget ringere og mere luset end børnedramatik. Det regnes for ikke fint. Hans sandheden er, altså der er ingen forskel på børnedramatik og voksendramatik andet end tematisk og hvor voldsomt det går til, men dramatik er dramatik. Så jeg valgte den her, fordi der var ingen forventninger om det. Der var ingen, der ligesom synes, det var fantastisk, så det var noget, jeg kunne have for mig selv. Og det var meget vigtigt, for det var noget med at vinde mit eget rum. Det var det, jeg var ude efter. Il avait dans ses connaissances de l'époque où il écrivait du théâtre, pour le théâtre plutôt, des gens qui avaient mis en place une formation d'écriture dramatique pour la jeunesse. Et il a choisi de suivre cette formation parce que l'écriture pour la jeunesse était assez mal vue, mal considérée ou déconsidérée, bien qu'il n'y ait dans l'écriture pour la jeunesse pas grande différence avec l'écriture pour adultes, si ce n'est le public, enfin le thème qu'on va traiter. L'écriture est la même, le geste d'écriture est le même, mais du fait que c'était assez mal vu, on n'allait pas lui demander de rendre des comptes. Il allait pouvoir garder ça pour lui et faire ça dans son coin, ce qui lui laissait une grande liberté en fait dans le travail d'écriture dramatique. Så man kan sige, at hele øvelsen handlede om at virkelig finde en personlig frihed. Og handlede ikke om et karrierevalg. Det var ikke for at vinde noget. Det var for at vinde mit eget rum. Jeg havde børn, jeg havde kone, og det var ligesom, alt var ligesom gennemvædet af andre, men der var ikke noget, der var tilbage, der var mit. Og jeg føler det at skrive, det var et sted, hvor jeg kunne finde, uden at gøre skade på andre, så kunne jeg finde noget, der var mit. Og det jeg har, det er rigtig magt. Altså jeg bestemmer her, det er magt, men når nogen gør mig til executive producer, så kan de tage fra mig i morgen, så det er ligegyldigt. Så virkelig magt, det er kunstnerens magt. Il s'agit de pouvoir, de pouvoir sur son propre espace. Dans la situation dans laquelle il se trouvait à ce moment-là, quand il s'est mis à écrire Le Secret, tout son monde, son univers était contrôlé par d'autres, ou en tout cas infiltré par les autres, que ce soit sa famille, sa femme, ses enfants, ses collègues, ses supérieurs hiérarchiques ou les gens avec qui il travaillait. Il n'avait plus d'espace
individuel. Son propre espace avait disparu. Et dans le geste d'écriture, il était le seul décisionnaire. Et c'est ce qui l'a fait choisir cette voie. Så jeg havde været på den her uddannelse i 2 år, og nu skulle vi skrive den endelige stykke, som vores afgangsstykke. Det var februar, og jeg havde deadline om 4 dage. Og jeg havde ingenting. Jeg havde intet. Og i stedet for at sætte mig ned og arbejde, så tog jeg til Bornholm og malede min sommerhus indvendigt, og det sneede udenfor, og jeg var miserabel, altså fuldstændig. Og det var der, at altså, i stedet for at sætte mig ned og arbejde, så gik jeg rundt og malede vægge, og blev mere og mere panikslagen. Og det var situationen. Og der hørte jeg en sætning på tv om aftenen. Jeg sad klokken var 11 om aftenen, jeg havde arbejdet hele dagen, og så var der en sætning, hvor der stod, vil du høre en hemmelighed? Do you want to know a secret? Hørte jeg pludselig. Og den sagde, altså der startede min hjerne at sige, hvad for en hemmelighed? Hvem siger hemmeligheden? Til hvem? Om hvad? Hvorfor er det hemmeligt? Og så videre og så videre. Og 24 timer senere, eller 12 timer senere, så slog det mig pludselig, det er moren. Og der er nogle børn. Og det var, hvad jeg vidste, da jeg startede. À l'issue de la formation qui avait duré 2 ans, au mois de février, il fallait qu'il commence à écrire sa pièce de sortie, enfin sa pièce de mémoire, si on peut appeler ça comme ça. Et il avait 4 jours et rien, absolument rien sur le papier. Il est parti à Bornholm, c'est une île qui est du Danemark, qui est près de la Suède. Il s'est mis à repeindre sa maison. Et il était sur une échelle à l'intérieur de la maison en train de peindre ses murs et toujours rien ne venait sur le papier quand il essayait de s'y pencher. Et puis à la télévision, il a entendu une phrase. Do you want to know a secret? Do you want to know a secret? Et là, ça a été pour lui un déclic. Et il s'est dit, mais c'est ça, le secret, c'est il y a une mère et puis il y a des enfants. Et qui a un secret? À qui va-t-on révéler le secret? Et puis la pièce s'est déroulée en très peu de temps. Hvor lang tid tog det at skrive? Ja, det tog 4 måneder derfra. Jeg havde det first draft i løbet af et døgn eller 2. Son premier brouillon est venu au bout de 48 heures, enfin en 48 heures plutôt. Og i den her proces var det meget vigtigt for mig, for jeg vidste, at jeg kunne mærke, at det var som et kildevæld. Altså noget, der sprang vand ud af klippen, og der blev ved med at komme vand ud af det. Så jeg vidste også, at jeg skulle passe på ikke at plotte det og låse det, fordi jeg kunne mærke materialet. Altså de så ligesom sådan, og det var bare sådan noget, okay, og så prøvede jeg lidt af gangen, ikke? Og så prøve at arbejde med materialet, så det også kunne, altså man finder på historien, men historien skal også finde dig. Det var der virkelig tale om her. Ja. Quand l'histoire lui est venue, c'était comme une source qui jaillissait et dont il avait peur de malmener le matériau en fait. Donc il a été très précautionneux et approcher le matériau en fait de façon très douce, avec beaucoup de précautions, pour ne pas le couper, pour ne pas couper la source en fait. Et du coup, il s'agissait de laisser sortir, laisser filtrer le matériau petit à petit, avec beaucoup d'attention. Il parle d'une histoire qui doit trouver l'auteur autant que l'auteur doit trouver son histoire. Undervejs så opstår der situationer, hvor jeg havde, til at starte med, jeg tror, jeg havde 2 børn. Men jeg opdagede, at scenerne mellem 2 børn dør hurtigt. Altså det er svært at holde dem kørende. Og ved at bringe et 3. barn ind,
så fik jeg hele tiden det, der hedder den skrøbelige balance. Og det vil sige, der var hele tiden en, der kunne lave noget modsat. Så Rianne opstår som en kontrapunkt til de to, der går med, så går hun imod. Og det giver dramatik, og det giver den der skrøbelige. Når der tingene er i balance, så er det en skrøbelig balance, og den kan bryde den når som helst. En anden ting, jeg havde 7-8 karakterer. Senere hen blev det sagt, udefra skal jeg ned til 4, så kan du sælge det. Rummet, jeg havde flere rum, mange rum, og endte med en at vælge at lave et rum. Så der, altså undervejs i materialet bliver man præsenteret for nogle konsekvenser af det, du skriver, og du må træffe nogle valg, og det virker tilbage til det, du skriver, og så må du skrive det om i forhold til det nye valg. For eksempel, at der kun er et køkken. Jamen, hvor ligger livet så? Hvad er der så udenfor? Og så opstår der nogle andre ting, altså materialet så at sige vokser via valgene og begrænsningerne. Au départ, il n'y avait que 2 enfants. Et il s'est vite rendu compte que l'équilibre entre les 2 enfants n'était pas suffisamment dynamique. Donc il a fait entrer un 3e enfant et Ryan provoque le déséquilibre là où l'harmonie est trop finalement trop parfaite et du fait de créer le déséquilibre permanent, ça donne une fragilité à l'évolution de la pièce. De même que l'espace, le fait de choisir la cuisine comme lieu du déroulement dramatique de l'action, a des conséquences. Où se trouve le cadavre, si je le mets là, qu'est-ce qui va se passer, etc. Et c'est pour ça que pour lui la pièce doit trouver l'auteur autant que l'auteur doit écrire la pièce, parce que finalement c'est en écoutant ce que dit le matériau au fur et à mesure de l'écriture que l'action se met en place. Så for eksempel en scene som det med pengene. Fordi når der er 3 børn alene i et hus, så bliver pengene et problem på et eller andet tidspunkt. Og det kom til at fylde rigtig meget af stykket. Og rigtig meget af skrivningen undervejs handlede om de der skide penge. Du kan jo ikke sige skide, men altså de der forbandede penge der, ikke? Og der lå, og jeg havde noget med moren, var læge og havde nogle stoffer liggende under, som de kunne sælge, og det gjorde pludselig, at hvem blev de så? Hvis de solgte stoffer for penge, så flyttede det historien, så det var jeg nødt til at tage væk. Det var ellers meget udviklet, det plot. Og det blev til simpelthen, jamen hun har jo penge på banken, og de kan ikke komme ind i banken, for de har ikke koden. Så hele det med koden blev et element, som hvordan finder vi det, og så er det så plet, og så brugte jeg til, at de andre lytter ikke til plet. Indtil jeg ved det jo, og så lytter de, og så er det problem løst. Det er sådan lidt Deus Ex Machina, men det var ikke, stykket handlede ikke om pengene, stykket handlede ikke om de praktiske problemer, stykket handlede om relationen mellem dem. À un certain stade de l'écriture, le problème de l'argent avait pris une place très très importante dans l'intrigue. Il avait imaginé que la mère était médecin, que du coup elle avait de la drogue, enfin, ou des substances cachées quelque part et que les enfants allaient pouvoir vendre, etc. Mais il s'est vite rendu compte que ça n'allait pas fonctionner parce que ça allait dénaturer les enfants en fait. Du coup, ce qui a donné naissance à cette relation avec les 2 filles qui cherchent l'argent et puis le garçon qui a la clé du problème, c'est que il s'est dit mais c'est beaucoup plus simple que la mère finalement ait son argent à la banque. La clé c'est le code du compte internet et le seul qui ait la clé, le code, c'est le petit garçon que les 2 sœurs n'entendent pas. Il essaye de le dire plusieurs fois, mais elles n'entendent pas. Et donc, ce qui revient au centre, c'est la relation entre les enfants. On n'écoute pas le petit frère. Et quand enfin il arrive à dire
à donner la clé du problème, là, la situation se dénoue. Meget sjovt faktisk. Her kan man også se tidens tand. Stykket blev skrevet 07, filmen blev skrevet 10 og 11. Og allerede på de 3 år, der var udbredelsen af mobiltelefonen blevet så meget mere markant. Så for eksempel i stykket siger de, at der er ikke nogen forbindelse. Men i filmen siger de, at der er ikke noget net. Så på den måde har sproget bare på en 3-4 år flyttet sig. Så hvis vi havde sagt i 2011, der er ikke nogen forbindelse, så ville folk sige, hvad? Det forstår de ikke. Så også her kan du se, altså bare det at tage materialet og kigge på det igen 4 år efter, så er der en hel masse ting, der bliver anderledes, simpelthen fordi tiden er gået, og fordi virkeligheden er anderledes i dag. Hvorfor ringer de ikke bare? Ja. C'est assez intéressant de voir l'évolution de la langue dans l'écriture, dans le processus d'écriture, parce que la pièce, il l'a écrit en 2008-2009, alors que le film a été écrit en 2011. Et dans la pièce, les enfants, quand ils essayent de téléphoner, disent il n'y a pas de ligne. Je me souviens plus ce qu'ils disent dans la pièce en fait. Il n'y a pas de tonalité, voilà. Alors que dans le film, ils disent il n'y a pas de réseau. Et en 3 ans, comment dire, l'évolution du téléphone mobile a tellement été importante que ça a influencé en fait le langage des personnages. Si on avait dit en 2011 il n'y a pas de tonalité, on aurait, enfin ça aurait été assez absurde, on n'aurait pas compris en fait. Og det var det korte svar på et spørgsmål. Ja. Voilà, c'était une réponse courte. Merci.